Hej, jeg hedder Cecilia. Og hej, jeg hedder Dennis, og vi står bag Metal Poster. Vi startede Metal Poster i 2023, hvor det faktisk var en dropshipping virksomhed med et lidt andet produkt end det, vi sælger i dag. Men der var rigtig mange ting, vi ønskede at gøre anderledes ved produktet, men fordi det var en dropshipping virksomhed, og vi ikke selv stod for produktionen, så havde vi ikke rigtig muligheden for det. Så i maj 2024 tog vi en kæmpe beslutning. Vi lukkede webshoppen ned og brugte 8 måneder på at bygge webshoppen op fra bunden. Vi ændrede navnet fra Home Poster til Metal Poster og ændrede logoet og webshoppen og selve også produktet. Vi lejede et lokale, som vi sidder nu og filmer fra, og fandt de helt rigtige leverandører. I januar 2025, altså i år, der åbnede vi så webshoppen op igen med det her nye design og det her nye produkt, som vi så i dag producerer direkte fra Kolding. Det betyder høj kvalitet, hård levering og et støtter dansk håndværk. Så det vi sælger er en plakat trykt direkte på metal. 1 mm aluminiumsplade som et holdbart og unikt alternativ til traditionelle papirplakater. De har et smukt glossy finish, som giver farven dybde og et eksklusivt look. Ophængningen er super nem, og alt hvad du skal bruge følger med i pakken. Det tager kun et øjeblik, og så har du en smuk plakat, der hænger let og svæver på væggen. Vores kunder betyder alt for os, og vi er taknemmelige for den feedback, vi har fået fra både nye og tilbagevendende kunder. Vi tror på, at de små valg gør en stor forskel. Derfor har vi valgt at samarbejde med en virksomhed, der hedder Sprout, hvor vi i samarbejde med dem planter et træ og fjerner en plastikflaske fra naturen i Kenya for hver plakat, vi sælger. For os handler det ikke bare om vægdekoration. Det handler om at sælge et produkt, som I kan hænge op og være stolte af og kunne vise det frem. Tusind tak, fordi I ville se med, og fordi I er med til at støtte vores lille virksomhed. Og vi glæder os til at sende dig din næste Metal Poster. Hej! Bogstaver. Min hjerne blev sådan lidt forvirret.